Hey YouTube, Hey. nu er Flækkerdrengene 2 her, og vi vil lave en trampolin-special. Der kommer en special hver lørdag. Vi optager den fredag, uploader den lørdag. Vi går bare i gang. 3, nu. Og det er Mikkel og Martin, der laver det. Kom på, Martin. Her kommer min første træk, YouTube. Og det kommer fra Martin. Så kommer nummer 2. Og det her gør lidt ondt. Det her gør ondt, så I skal nok ikke lige gøre det her trick. Derhjemme. Ja. Bum der! Geronimo! Woo! Gangnam Style. Up. Gangnam Style. Whoop. Yeah. Gangnam Style. Whoop. Kom herned. Vi skal til at slutte af nu. Det var slut. Og den her special start. Okay. Like, subscribe og alt det der, hvis I gider. Og så siger vi farvel herfra.